Dreamplans webinar omkring pension. Det lyder så ikke kedeligt, når man siger det på den måde. Nej, men jeg synes, det er mega spændende. Ja, vi er faktisk overrasket over, hvor rigtig mange af jer, der har lyst til at deltage i det her. Så vi har været nødt til ligesom at snævre det sådan lidt ind og sige, vi forholder os ikke til forsikringer, livsforsikringer osv. i dag. Og så har vi valgt at tage en lidt anderledes måde at tænke på pension på, med ind i det. Lidt mere formuevækst end kun sikkerhed. Men det skal vi nok komme til. Ja, lad os lige starte med at præsentere programmet for i dag. Vi starter med en kort velkomst. Så skal vi kigge lidt på, hvordan vi i Dreamplan normalt kigger på økonomi, og hvordan det hjælper din pension i virkeligheden. Og så tager du over. Jeg vil fortælle om en virkelig case, noget der sker i virkeligheden. Og så vi skal høre om, hvordan Mette hun øger sin formue med 1,2 millioner. Ja. Og så slutter vi af med nogle spørgsmål, og vi har måske et par spørgsmål til jer. Og det er vigtigt at sige på det her tidspunkt, at der er en chat herude i jeres højre side, vil jeg tro. Og herude, der kan I stille spørgsmål løbende. Vi skal nok samle op. De er sådan skjult, det vil sige, det er kun os, der kan se det, du præcis skriver, og det er fordi, vi har nogle gange oplevet, at nogen de skriver spørgsmål, som indeholder nogle informationer, der måske berettiget hører under GDPR. Så derfor er vi nødt til at skjule dem. Men lad os starte med en hurtig velkomst. Ved siden af mig står en af Dreamplans meget, meget dygtige formuerådgiver, Pia. Pia har dybest set spidskompetencer inden for alt, hvad der hedder finans. Man kan jo kalde hende en ninja i finans. Skatteoptimering, boligfinansiering og pensionsopsparing. Og I kan læse lidt mere om hendes erfaringer hernede under. Så har vi Simon, han ved også noget om økonomi, men specielt noget omkring adfærden omkring det. Og så Simon, han er sådan en rigtig entreprenør og har stiftet nogle forskellige selskaber, senest Dreamplan. Og jeg ved, Simon, at noget af det, du går meget op i ved Dreamplan, det er at formidle svært stof på en nem måde. Så hvordan er det med sproget? Det skal, vi skal gøre vores bedste. Det er sådan en af vores visioner her, at insistere på at prøve at tale, som her på kontoret, der går det som en talemåde at sige, at det skal være, som min mor kan forstå det. Og det kan jo godt nogle gange smutte, fordi vi selvfølgelig også snakker finanssprog internt. Så hvis vi nu i løbet af aftenen kommer til at sige noget på det, vi kalder banksk, så er man velkommen til lige at skrive en hov ud i chatten, eller sådan et eller andet, og så skal vi nok huske at oversætte. Vi skal gøre vores bedste på at snakke så dansk som overhovedet muligt. Yes. Ja. Men hvis jeg nu lige starter med at kigge på det grundlæggende set. Skærmen er din. Tak skal du have. Som udgangspunkt, så gør vi det i Dreamplan, at vi kigger på de 3 store søjler i jeres økonomi. Det er selvfølgelig mega rart i din økonomi at sige, jeg kunne godt tænke mig at spare lidt på boligen, eller på, på vareindkøb og så videre, men i virkeligheden så for at få en rigtig, rigtig sund økonomi, så handler det mest om at have styr på de 3 store søjler, det vil sige ens bolig, ens pension og ens opsparing. Og jeg skal nok lige dykke lidt dybere ned i det. Så hvis vi starter helt fra, at I har i jeres husstand en indkomst om måneden, den er sådan relativt fast. De færreste ligesom kan skrue den op eller skrue den ned. Hos os så splitter vi den egentlig i 2 og siger, at der er noget, der hedder korte penge. Det er dem, vi bruger månedligt. Det er alt, hvad der ligesom handler om telefonabonnementer og tv-abonnementer. Det handler om jeres vareindkøb osv. Og så er det de lange penge, som netop handler om, hvad er det, der går ind i de 3 store søjler. Problemet er med de lange penge, som så i nogle tilfælde er 50, nogle tilfælde 40% af folks indtægt, det er, at de ligesom bliver besluttet i sådan nogle siloer. Så når vi beslutter, hvor meget skal jeg smide ned, det der er min boligsøjle af min samlede antal af lange penge, så bliver det typisk besluttet, når jeg er i gang med at købe en bolig. Når det bliver besluttet, hvad jeg skal smide ned i en pensionssøjle, så bliver det besluttet, når jeg starter et nyt job, eller sidst jeg snakkede med en pensionsmægler for 5 år siden, og det samme gælder egentlig med opsparing og investering. Og det er meget, meget tit ret tilfældigt, hvor det her det ender, og meget siloorienteret. Og hvis vi i stedet for kigger på din økonomi på tværs af det her, i hvad der skal ske i fremtiden, hvad du går med at drømme osv., men også meget, meget vigtigt,
hvordan skat fungerer på tværs af de her opsparingsklasser, som man kalder det. Altså kasser, du kan putte dine penge ned i, som i virkeligheden er din opsparing. Så kan du få meget mere ud af din økonomi, og du kan få et meget mere fleksibelt liv, det vil sige få mulighed for at træffe nogle valg i fremtiden, som du måske ikke vidste, du havde lyst til lige nu. Så det er egentlig sådan, vi tænker. Og i dag skal vi så fokusere ned i pensionen, og vi håber selvfølgelig på, at inden dagen er over, så har I det med pension, som hende damen her har det. Lad os tage det sådan helt simpelt og roligt, fordi at en pension kan jo bruges til at sikre, at man har en god tredje alder, man kan gøre de ting, man gerne vil, osv. Og det giver sig selv, for det er en opsparing til fremtiden. Men du kan faktisk også bruge din pension som et effektivt middel til at vækste din formue løbende. Og jeg vil give et meget, meget kort eksempel på det her. Så nu leger vi med en lille case, så kan I så selv synes, om I ikke synes, det kunne være meget rart at sidde i. Lad os antage, at vi har 100.000 kroner. De er før skat, og så vil vi finde ud af, hvad vi gerne vil gøre med dem, hvis vi skal investere. Lad os sige, at jeg fik de 100.000 kroner ud som løn. Det første, der sker, det er, at der kommer et arbejdsmarkedsbidrag på 8%, og så kommer for eksempel topskatten ind og tager 53%, og det vil sige, at efter skat har jeg nu 43.000 til at investere. Hvis jeg nu var i en heldig situation, at jeg havde flere muligheder, jeg havde måske et selskab, jeg kunne gøre det her igennem, så vil der ske det, at jeg skal betale selskabsskat på 22%, og så har jeg 78.000 kroner til at investere efter skat. Hvis jeg skal gøre det her via min pension, så skal jeg faktisk bare betale mit arbejdsmarkedsbidrag på 8%, og det vil sige, at jeg har 92.000 til at investere efter skat. Nu investerer man jo sådan typisk i en længere tidshorisont. Der kom et godt spørgsmål, den vender vi tilbage til. Så hvis vi tager de her 3 metoder og kører ind på et 10-års perspektiv på investering, så er det jo klart, at der hvor man ligesom har lagt mest ind til starten, altså pensionen, den bliver også højst, og der er selvfølgelig nogle forskellige skattesatser på, hvordan afkast skal være, men dem kommer vi ikke ind på lige her. Så lad os se, hvad der egentlig sker på den anden side. Hvor meget får vi egentlig ud af de der 100.000 før skat, vi havde til at investere i de forskellige måder at investere på. Så hvad kan jeg forbruge efter 10 år? Hvis jeg har fået dem som løn, så kunne jeg lægge 43.000 ind. Efter 10 år har jeg 61.500. De er selvfølgelig fuldt beskattet i det øjeblik, jeg investerer dem ind, derfor er der ikke nogen skat på udbetaling. Så jeg har 61.500. Hvis jeg gør det her via et selskab i stedet for, så havde jeg 78.000 at investere ind. Nu efter 10 år er der nu 114.000. Til gengæld skal jeg så lige betale 42% i skat på udbetalingen, så jeg ender med at have 66.000. Hvis jeg så derimod har gjort det her via min pension, så havde jeg 92.000 til at sætte ind. Det bliver til 139.000 efter 10 år, og jeg skal betale 38% i skat på udbetalingen. Og det ender så med 86.000, altså en markant forskel. Og så er det så spørgsmål, om man kan finde pengene til det her via forskellige andre opsparingsmuligheder, så man kan sikre sin likviditet, for det er klart, at pensionen kan man ikke få fat i på samme mulighed, som man kan med ens lønindkomst for eksempel. Men jeg tænkte på, at du måske kunne tage over, Pia, og køre lidt ned i motorrummet. Ja, det vil jeg rigtig gerne, tak. Når du skal sidde og kigge ind i din pensionsopsparing, det kan være, det er noget af det, du kaster dig over senere i dag, hvis du ikke skal alt for tidligt i seng, jamen så kan det jo være svært at vide, er jeg egentlig på rette vej? Hvordan ser jeg, at min pension er god nok? Sparer jeg nok op? Og hvordan kan jeg optimere her? Og der kunne vi godt tænke os at give 4 tommelfingerregler med. Den første, det er, at vi anbefaler, at når du går på pension, jamen så skal du have 75% af din nuværende løn. Og vi siger 75%, fordi ofte er der nogle udgifter, der falder bort, når man går på pension. Så derfor er det sjældent, at vi ser, at vores brugere og vores kunder har brug for 100% af deres nuværende løn. Og hvis det er svært at finde det beløb, der skal til for at komme op på de 75%, mange er jo ikke i nærheden af de 75%, så det kan godt være, at man egentlig skal have ret meget turbo på den her opsparing,
Jamen, det er ikke sikkert, at du lige kan finde hele beløbet i din daglige økonomi i dag, men så husk på, at et mindre beløb, det er bedre end slet ingenting. Så sparer du 5.000 op til et nyt køleskab hver måned, så kunne det jo være, at de 1.000 kroner, de kunne sættes ind på pension i stedet for. Og det er altså bedre end ingenting. Så er det sådan, at pension er for de færreste ret sexet, og det er det perfekte overspringshandlingsprodukt, fordi der er mange år typisk, til vi skal bruge pengene. Så hvorfor skal jeg kigge på det i dag? Jeg kan lige så godt gøre det i morgen, i næste uge eller næste år. Og så bliver det bare ikke rigtigt til noget. Så skynd dig at tage fat i det, så er det også overstået. Den der kedelige opgave, der ligger der. Og så kunne der jo også være mulighed for at kigge ind i de andre søjler, som Simon kiggede på. Der havde vi en ude til den ene side, der hed bolig, og til den anden side en, der hed opsparing. Altså nogle penge, du egentlig kan komme til med det samme. Jamen kunne der være noget der? Vi ser for eksempel en del, som sparer rigtig meget op ved at afdrage på deres realkreditlån. Det vil sige, de sparer op i murstenene. Men det er ikke altid nødvendigt at gøre det på den måde. Der er det ofte, at man kan tage lidt af de penge og flytte fra friværdien i murstenene, og så flytte ind på sin pensionsopsparing i stedet for. Men det her, det er et komplekst område, og der er ikke noget, der er sort eller hvidt. Så det vi gør rigtig meget ud af, når vi møder vores kunder, det er egentlig at snakke om, jamen, hvad er det for ønsker og drømme, du har. Og det er klart, alting er en balance. Vi skal kunne leve livet igennem. Så det er enormt vigtigt at få sat ord på, hvad er det, jeg vil i dag, og hvordan vil jeg gerne leve, når jeg stopper med arbejde. Den snak har vi også taget med Mette, og nu det her med GDPR, så Mette, hun hedder ikke Mette i virkeligheden, men det er altså en ægte case, vi har med at gøre her. Mette, hun er projektleder, hun har en rigtig god løn, hun har cirka 20 år tilbage på arbejdsmarkedet, det er i hvert fald hendes ønske at gå på pension om 20 år. Og da Mette kom til os, der havde hun en pensionsopsparing på 800.000 kroner. Vi snakkede med Mette om, hvad er det egentlig, du drømmer om? Hvad skal der ske, når du ikke skal arbejde mere? Skal du sælge dit hus og bo i en campingvogn, køre rundt i Europa, eller hvad har du egentlig lyst til? Men hendes største drøm, det var faktisk at kunne blive boende i huset, og hun så stadigvæk kunne rejse, ligesom hun gør i dag. Så hun vil egentlig rigtig gerne bevare den samme levestandard, som den hun har i dag. Vi kiggede ind i hendes daglige økonomi. Der var en lille smule, vi kunne gøre godt med, men det var ikke det, der kunne gøre den store forskel. Men det var sådan, at Mette, hun skyldte ikke særlig meget i sin bolig. Hun havde et lån, der var under 50% af boligens værdi. Og det vi gjorde, det var, at vi fik omlagt Mettes lån til et afdragsfrit lån. Og de her afdrag, altså det hun sparede op i sin mursten hver måned, jamen den opsparing, det var faktisk 3.500, og dem tog vi og flyttede over på en pensionsopsparing i stedet for. Og fordi Mette betaler topskat, så kunne det faktisk blive til 7.500 om måneden ind på en pension. Det der så sker, når vi regner efter, det er klart, at Mette stopper med at afvikle sin gæld, så hun vil skylde det samme resten af hendes liv. Men ved at sætte ind på pension, selvom vi tager højde for gælden, og vi tager højde for, at der skal betales skat af pensionen, når den skal udbetales, jamen så Mettes nettoformue livet igennem, den blev faktisk øget med 1,2 millioner. Dem vil jeg i hvert fald samle op, hvis jeg støtter på dem ude på gaden. Men det allervigtigste i det her, en ting er kroner og øre, det allervigtigste, det var faktisk, at Mette kunne se, at hun kunne bevare sin levestandard. Hun opnåede fuld fleksibilitet. Så i dag, der ved hun kan blive boende i sit hus, og hun kan rejse, når hun går på pension. Det hun havde risikeret, hvis ikke vi havde lavet den øvelse, det var, at hun egentlig skulle sælge sit hus for at gøre de andre ting. Men så var det jo kun en halv drøm, at Mette havde fået opfyldt. Simon, hvad siger du til det? Hvordan kommer vi dertil? Hvordan vi kommer hen til Mette? Det er selvfølgelig muligt lige at ende et sted som Mette, hvis man selvfølgelig har de rigtige forudsætninger osv. Og en af de ting, vi typisk gør her, og som Mette jo også gjorde,
Det er i virkeligheden, at man starter med online at beregne, om der er et potentiale i ens økonomi. Det er fuldstændig gratis inde på dreamplan.io. Den der kan man også booke et helt gratis intromøde med en af vores rådgiver. På det møde, der får man så afdækket, hvorvidt man har muligheder i ens økonomi eller ej. Det er stadigvæk fuldstændig gratis, og jeg lover, at vores rådgiver skal nok sige, at hvis I ikke kan finde noget, så går vi ikke videre herfra af. Men hvis der nu er noget at finde, så kommer man så til et rådgivningsmøde, hvor man får økonomien optimeret på samme måde som Mette gjorde. Og det er så der, at det koster lidt penge. Men forhåbentlig så vil vi vil rigtig gerne leve af, at I får flere penge, så vi vil helst have jer derhen, hvis I ikke har noget at få. Og som du nævnte før, så er pensionen det perfekte overspringshandlingsprodukt. Så rådet er at starte i dag, og nede i venstre hjørne må det være, lige cirka her, nej, den anden vej. Nej, det er omvendt skærm. Der er der en lille knap, hvor man faktisk kan booke allerede nu. Så se at få det gjort, så til fuldstændig gratis møde. Det værste, der kan ske, er faktisk, at du bliver kvikkere. Og det er jo ikke så slemt. Ja. Det koster et kvarter det er også af din tid. Det kan det være. Ja. Så tryk og få booket. Du kan køre det direkte ind nu her i din kalender, og vi får det med det samme. Så tænker jeg, at vi er ved at være klar til at tage lidt imod spørgsmål. Så mens halvdelen af jer skynder sig at klikke på book nu-knappen, så kan den anden halvdel begynde at taste nogle spørgsmål ind, og så vil jeg nok antage, at de fleste af dem er nogle piger kan svare på. Der er allerede kommet et rigtig godt spørgsmål, og det vil jeg i hvert fald gerne det tænker jeg nok, svare gerne på. Ja. Der er en seer her i dag, som spørger til 60-årsreglen. Og det er sådan, at når man har sine pensionsordninger, så er det lidt forskelligt, hvornår man kan starte udbetaling på dem. Det er sådan, hvis du har nogle pensionsopsparinger, der er oprettet før 2007, så kan du få dem udbetalt fra du fylder 60 år. Ligegyldigt hvornår du egentlig har ret til folkepension, jamen så kan du starte udbetaling ved 60 år. Hvis du har pensioner, der er oprettet fra 1. januar 08 og frem, jamen så hedder det 5 år før gældende folkepensionsalder. For eksempel er det sådan i dag, jeg kan gå på folkepension, når jeg fylder 69. Det har nok ændret sig til den tid, men som reglerne er i dag, hedder den 69 år. Og det vil sige, hvis jeg har en pensionsordning, der er oprettet i 2009, jamen så kan jeg starte udbetaling på den, når jeg fylder 64 år. Har du nogle pensionsordninger, der er oprettet efter 2018, altså 1. januar 2018, så hedder det så 3 år før gældende folkepension. Så der er altså sådan tre perioder, man skal ind og kigge på, når man skal se, hvornår man kan starte udbetaling på sin pension. Så tror jeg ikke, jeg vil sige mere om det i dag. Jeg kunne snakke om det hele aften, men det er slet ikke vi stopper her. Nej, så kan jeg se, at der er kommet et andet spørgsmål her, som er meget relevant til det, vi lige egentlig har gennemgået her. Ja. Så hvor meget kan man skylde sit hus, når man går på pension? Altså, hvor stor skal friværdien helst være i procent? Og det afhænger jo meget af, hvad det er, man vil. Ja, det gør det. Men for langt, nu starter jeg på min boldbane, så tager du over. Ja. For langt de fleste, så skal den faktisk være større, end du forestiller dig. Fordi det er sådan, vi har typisk sådan med et realkredit, at det mapper vi ind i den kategori, der hedder gæld. Og gæld, det har vi sådan lidt mavefornemmelse om, vi skal af med. Så formentlig større, end du kan forestille dig, eller end du forestiller dig allerede nu. Og afhængig af, hvorhenne man bor i landet, og hvad fremskrivningsværdierne er på ens bolig, osv. Og det ved jeg godt, I ikke ved noget om. Men igen, så kan I gå ind på dreamplan.io, og så kan I faktisk få det hele derinde. Så kan det ligge, typisk variere et sted mellem 40 og 50%, at man skal ramme. Så er I heller ikke låst for mange penge fast i boligen, hvilket jo er en forfærdelig ting, hvis man gerne vil bruge dem. Og så få at vide, jamen du har egentlig masser af penge, du skal bare sælge dit hjem. Det er måske ikke den fedeste besked at få. Nej, det kan være lidt ærgerligt. Ja. Så jamen, jeg har ikke så meget mere at sige til det. Altså, det afhænger selvfølgelig af, at man skal have pensionsopsparingen til at kunne svare for den gæld, man har på det tidspunkt. Men
Jeg vil sige, hvis man ligger under 50%, så går det godt. Fordi der er nogle regler omkring det, der hedder nedsparing. Og under 50%, jamen, så vil de fleste banker være med. De kan aldrig kræve gælden indfriet, hvis du passer din gæld. Men der er jo nogle gange, hvor man er nødt til at omlægge, hvis afdragsfriheden udløber, eller man skal rentetilpasse eller andet. Og det er der, at banken så kan gå ind og stille nogle krav, hvis du skylder for meget i boligen. Så hvis du er under 50%, så som tommelfingerregel, så har du det godt. Så kan jeg se, at der er kommet et fra Øjvind, som jeg kommer til at sparke til Jørgen. Ja. Men det er et rigtig godt spørgsmål, faktisk. Det og der bliver spurgt her eksempel med Mette. Renterne ved afdragsfriheden, hvor meget fylder de? Selvfølgelig anslået, fordi det er jo fremtidigt. Nogle af dem i hvert fald, ikke? I de fremtidige månedlige udgifter. Og jeg ved, det ligger lige derovre på computeren, men skal vi, altså de er regnet ind, og hvis vi skal gennemgå det så sådan i detalje, Øjvind, så book lige et møde i stedet for. De er regnet med ind. Yes. Jeg kan sige, at Mettes-gæld er på 2,5 millioner, så har I sådan lidt at forholde jer til. Så mange er jo et par med forskellige pension, er regnestykket det samme. Jeg vil sige, når vi har par inde, jamen, så kigger vi jo som regel på den samlede økonomi, med mindre familien ønsker noget andet. Og det er klart, at så kan man jo være sårbar, hvis man pludselig ikke er sammen længere. Og det er her, man enten skal kigge forsikringer, hvis det er på grund af dødsfald, det kommer vi ikke ind omkring i dag. Og ellers så kan man sige, hvis man bliver skilt, jamen så har du stadigvæk din egen pensionsopsparing hos dig, men det er klart, så kan du ikke opretholde de samme udgifter, fordi det som regel er en anden indkomst, når du er alene, end hvis du er to. Jeg ved ikke, om det er svar nok, eller om jeg misforstår spørgsmålet, faktisk. Jeg tænker, det er meget godt. Ja. Vi skal også til at nå til de sidste ting igennem. Skal vi lige have den sidste med? Ja, det synes jeg, det er virkelig et godt spørgsmål. Ja, så læser jeg den, så forholder du til det. Okay, deal. Jeg må ærligt erkende, at jeg yderst sjældent forholder mig til min pensionsopsparing. Hvor ofte anbefaler I, at jeg får gennemgået min pensionsordning? Ja, og det er et virkelig godt spørgsmål. Altså, når du er ung, så vil jeg sige, så behøver du ikke at kigge på den så ofte. Det er rigtig godt at forholde sig til den og få lavet en opsparingsplan, når du starter i dit første job. Og så er det naturligt at kigge på den, når du skifter job. Jo ældre du bliver, og jeg vil sige de sidste 10 år op til pensionsalderen, jamen, så vil jeg faktisk få den gennemgået hvert eller hvert andet år, så du hele tiden ved, at du er på det spor, du gerne vil være. For der er jo også noget afkast på ordningen, der kan spille ind. Så jeg vil sige, når du runder de 50-55, jamen så gør det med et par års mellemrum. Og så ellers, når din livssituation ændrer sig. Ja. Altså, hver gang den ændrer sig i virkeligheden. Ja. Jeg kan se, det vælter ind med spørgsmål her. Ja. Særligt fra der, det ved han nok godt selv, hvem der har stillet rigtig mange spørgsmål. Og de er skide gode spørgsmålene, og jeg vil virkelig opfordre dig til at booke det møde, så tager vi alle dine spørgsmål i dem nu. Nu vil du have en mere? Ja, jeg kunne godt lige tænke mig den der, for den er virkelig god. Okay. Det er, om vi har nogle anbefalinger i forhold til at indbetale på aldersopsparing. Over for ekstra indbetaling på egen pension. Jeg tænker, at du mener, om du skal betale ekstra ind på din arbejdsgiverpension. Og det er et godt spørgsmål, fordi at aldersopsparing, der er ikke direkte nogen skattemæssige fordele eller konsekvenser ved ind- og udbetaling. Så det, man skal være opmærksom på, det er faktisk mere noget i forhold til, om du indbetaler til efterløn og regner med at skulle gå på efterløn. Og så er der også noget med dine skattemæssige forhold at gøre. Så lige den, altså hvor man skal betale ind henne, det kræver faktisk, at I dykker ned i det og tager et møde med en rådgiver. Nu får du ikke lov mere? Nej, nu. Okay, yes. Tak. Fordi nu kan vi godt lige tænke os at slutte af med at stille jer nogle spørgsmål. Det er vores andet webinar, det her. Og vi kunne godt tænke os at blive en lille smule klogere. Altid. Så hvis vi kunne bede jer om ude i chatten lige at give lidt feedback. Hvis vi nu siger fra 1 til 5 på 2 spørgsmål, så går det rimelig stærkt.
hvor 1 værende det dårligste, og 5 værende det højeste, og I må ikke differentiere mellem piger og mig, fordi så får jeg høvl i morgen. Så lad os starte med, hvor relevant var webinaret for dine interesser og behov. Og vi giver lige et par minutter, eller nej, ikke et par minutter. Vi tager lige 20 sekunder til, at folk lige taster. Ja, præcis. Og tak for svarene. Så går vi videre til den næste. Hvor tilfreds var du samlet set med dette webinar, også fra 1 til 5? Det er meget sjovt at kunne stå og følge med. Ja. Godt. Så har vi en sidste ting, vi gerne vil bede jer om, og så kan det komme jer selv til gode, kan man sige. Vi kunne godt tænke os at høre om, hvad for nogle emner vil I gerne have, at vi dækker i fremtidige webinarer. Det kunne være alt fra, nu har vi ikke snakket livsforsikringer i dag, det kunne være boligrådgivning, det kunne være realkreditter, det kunne være billån, det kunne være hvad som helst. Skriv det ind i chatten, og så samler vi det op og får sendt det afsted. Der er mange gode bud. Ja. Tak. Tusind tak for det. Det bliver til flere webinarer. Det tror jeg godt, vi tør fedt. igen. Så har vi sådan set kun at sige tusind tak for i dag, og tak for jeres tid. Og vi er sådan helt overvældet over, hvor stor interessen er, så det er fantastisk. Og må I have en rigtig, rigtig herlig torsdag aften alle sammen. Tak fordi vi bruger tiden med os.